Hej og velkommen til Sejlsportsligaen herude for Skive. Det her det er tredje dag i det her Sejlsportsliga-stævne ud af 4 i alt i den her sæson. Lige nu blæser det 10-12 meter per sekund med stød op til 16 meter per sekund, og sejlerne har hele formiddagen været rigtig udfordret i de hårde vindstyrker. Der har været mange både, som har lagt sig ned i løbet af lænseren på grund af spilerne, der simpelthen har haft for meget fat i båden, og det har været svært for besætningerne. Og lad os lige høre, hvordan førerbåden har oplevet forholdene derude i dag. Hvordan oplever I den stærke vind derude i dag? Det er meget udfordrende. Vi har jo ikke sejlet de her både i sådan en vind her før, så vi var lettere nervøse for at komme ud og prøve. Der blæser måske 3-4 meter mere end i går lige nu, så det var interessant for os også at komme ud og prøve det. Og ja, prøve at løse det bedst muligt. Og at løse udfordringen, som den stærke vind gav, var ikke lige let for alle besætninger. Der blev virkelig kæmpet med alt, hvad der var at kæmpe med, for at holde bådene oprejst og på ret kurs, både på kryds og på læns. Ikke mindst for at vinde sejladserne. Ja, vi er så heldige at have fanget Peter Warren her lige efter 40. sejlads her i Sejlsportsligaen, hvor I simpelthen plæner ind i mål. Prøv lige at forklare den følelse. Ja, men det er fantastisk. Det var simpelthen utroligt, som vi ramte den rigtigt her ned ad løberen, og havde en fantastisk bumning, og gik simpelthen det hurtigste, en J70 overhovedet kan gå, hele vejen nedad. Never look back, og da vi endelig kom over modstranden og kiggede tilbage, så var der en halv banelængde op til toeren. Det er en fed fornemmelse. Han skal ikke gøre noget, båden sejler bare. Og lige nu, de kan bare plæne sig ned i mål her på 40. sejlads til Sejlsportsliga-stævnet i Skive uden problemer. Vi altså har på en førsteplads Frederikshavn, som er med i den her sejlads, som man kan se der i de gule førertrøjer i båd nummer 3. Og så har vi på en anden plads Aarhus, og på en tredje plads Skovshoved. Og så på den 4. plads, som Skovshoved og Kaløvig jo kæmpede om, der ligner det, at det er Kaløvig, der må ende uden for den famøse top 3. Og top 3 blev netop Frederikshavn på en sikker førsteplads, Aarhus på en anden plads, og tredjepladsen gik til Skovshoved. Følg med om et par weekender, når vi igen er tilbage i Horsens, hvor det næste Sejlsportsliga-stævne finder sted. Tusind tak, fordi I så med, og vi ses.